nu. Regnvand og jordskred har fanget tusinder af bosniere og serber. Voldsomme oversvømmelser i Balkan og Serbien har dræbt 44 mennesker, og myndighederne siger, at tallet kan stige. Vandstanden er dog ikke stigende mere, og det er siden i søndags, og dermed vil det begynde at falde nu. Situationen er under kontrol i de katastroferamte byer Šabac, Mitovac og Kozlovac, meddeler den lokale beredskabsstyrelse. I Serbien håber myndighederne onsdag at have overblik over, hvor stor skaderne er, og lokale medier fortæller, at alene i Serbien kan der være tale om skader op mod 1 milliard euro. Her står jeg med et offer for alle de her vandkatastrofer. Og hun vil tale serbisk, og jeg oversætter efter. U šoku sam, stvarno ne znam šta da kažem. Voda je samo počela da se sve više i više diže dok nije ušla u kuću. Imala sam sve, sad nemam ništa. Hun er altså meget i chok, og vandet har steget, og indtil det rører ind i huset, og hun håber selvfølgelig på at komme ud af de her skader mildt. Ikke sige sådan. Og nye kilder fortæller altså om, at der også er landminer på Balkan, og de kan have flyttet sig under mudderskred, hvilket jo er rigtig, rigtig kritisk. De voldsomme oversvømmelser i Bosnien og Serbien, og Serbien har forårsaget over 3.000 mudderskred, og selvom det ikke regner mere, er man stadig i stor fare. International Røde Kors har ifølge CNN fået oplysninger om, at minerne er fra krigene i 90'erne. De er blevet flyttet rundt under det her mudderskred. Det er så en ny udfordring, at de her advarselsskilte også er blevet fjernet. I jorden ligger omkring 120.000 ueksploderede landminer fra krigen, og det er indtil før oversvømmelserne ligget i 9.400 omhyggelige afmærkede områder. Ikke nok med at skiltene ikke længere er der, så kan de her miner altså også have rykket sig rundt, så det bliver svært at finde dem igen. Claus Løring Pedersen, han er chef for Danish Demining Group. Han udtaler, at i tilfælde af, at minerne har rykket sig, så skal man altså starte forfra med en helt ny undersøgelse af, hvor fanden de kan derovre. Eksperterne siger til AP, at der kan være tale om et internationalt problem, fordi at minerne kan flyde igennem store dele af sydøstlige Europa, eller måske ende i en turbine i et kraftværk. Han siger, det foreløbige dødstal i Bosnien og Serbien, det var på 44, og det kan stige stadig. Så vi er altså stadig i kritisk tilstand her i Serbien. Dog har vi fundet et tørt sted.